det er Sofia Manning her. Nogle gange så larmer livet. Det kan larme mentalt med bekymringer, frygt for det nye. Hvad skal der ske? Er du på rette vej? Det kan larme kropsligt. Du får ondt i kroppen, du har hovedpine, du har ondt i musklerne. Noget generer dig. Det kan larme i hjertet. Du har ondt i hjertet over, hvordan tingene står til. Relationerne lige har det. Hvordan du har det med at indgå som et kærligt menneske i verden. Når livet larmer, så gør det det nogle gange, fordi noget sker uden for vores kontrol. Andre gange, så sker det, og ofte er de to synkrone, også fordi der er noget, som er i vores kontrol, som skal ændres. Du skal måske se på dit liv med nye briller, et andet perspektiv. Måske er der noget i din livsvej, der skal skifte, en ny vej, der kalder. Ofte så er det sådan, at vi går igennem nogle faser, hvor vi først så læner vi os op af en autoritet og lærer noget nyt, går på en uddannelse, lærer noget. Så begynder vi at gøre en forskel i verden og bliver ofte anerkendt på vores egen måde for det. Men så på et tidspunkt, jamen så venter vores livsvej. Hvis vi ikke får sagt ja til den, men bare bliver ved med at sidde fast i hamsterhjulet og bliver ved med at søge kun anerkendelsen. Ikke fordi anerkendelse er dårligt, men vi nærmest per automatik bliver ved med at søge den, så kan vi godt begynde at se tegn, både psykisk og fysisk tegn på, at der også er noget andet, vi skal lytte til. Det, vi skal lytte til, er ofte vores livsvej. Hvad skal vi her? Hvorfor har du lært alt det, du har lært? Hvorfor har du haft det arbejde, du har? Hvorfor har du haft de udfordringer, glæder, sorger og bekymringer, du har? Det har der måske en grund til. Og når vi lytter, så løfter den os. Når vi ikke lytter, så kan den sabotere os. Så dette nyhedsbrev og jeg i dag er her for at opfordre dig til at lytte. Ikke handle, ikke gøre, ikke fikse, ikke bekymre dig om det. Bare lyt. Skriv eventuelt, hvad vil min livsvej mig? Hvad er min livsvej? Og så skriv og se, hvad svaret kommer. Snak med en god ven. Snak med en coach. Søg inspiration. Men frem for alt, søg indad og spørg dig selv. Hvad er min vej foran mig? Det er din vej, og den er vigtig.